Hjælp til selvhjælp har altid været mit motto. Flere steder i Tantania har jeg set, hvordan projekter tilbudt af kære giver mennesker mulighed for at bevare initiativet med værdigheden i behold. Derfor har jeg valgt at være ambassadør for kære. I en lille landsby langt oppe i bjergene i Tantania overvejede jeg et møde i en sparelånegruppe. Det var betagende at se, med hvilken stolthed og iver. De optog lån, de sparede op, og de betalte deres lån tilbage. Da de hørte, at jeg var sanger, spurgte de lidt genert, om jeg ville synge for dem. Jeg sang en operaie, og det er klart, at det virkede overvældende. De havde jo aldrig hørt noget lignende før. Så der blev fniset og grinet en del. Men netop fordi musik åbner for følelserne, Musik nedbryder alle barriere, så opstod der en fantastisk god atmosfære i rummet. Vi kommunikerede pludselig i øjenhøjde. Og det er det allerbedste afsæt for kæres projekter til at få mennesker til at hjælpe sig selv til et bedre liv. Kære sætter ind, før det er for sent. Derfor opfordrer jeg dig til at støtte, kære. Jo før, jo bedre.